Der sker virkelig noget i øjeblikket, det er sindssygt. Folk spærrer gader af, loven på Rådhuset, det er ikke sket nogen andre steder. Bedste med distortion er om dagen, når der er solskin. Og det er måske så lykkes i år. Ja, det er jo min yndlingsfest overhovedet. Tidspunkter, hvor jeg lige har tid, der synes jeg, det er det vildeste. Det er også derfor, jeg gider at bruge et halvt år på det. Flakangs lille baby, som har udviklet sig til et eller andet monster. Altså, det er jo fantastisk. Folk glemmer lidt Jante og så videre. Det er det bedste ved Distortion, det er, at vi har 4 dage, hvor vi kan være lidt gladere og ja. Skizofren by. Vinterkøbenhavn og sommerkøbenhavn, det er bare 2 helt forskellige byer. Ja. København, ja, den er jo rigtig sjov her under Distortion. Den har ikke været så sjov her i foråret, men jeg er rigtig glad for den lige nu. Tusind tak.